Velkommen til endnu en del af vores samtale om de bibelske salmer. Vi skal i dag se på salme nummer 4. Salme nummer 4 læses ofte i umiddelbar sammenhæng med salme 3. Salme 3 angiver i sin indledning, at den er blevet til i forbindelse med, eller brugt i forbindelse med en fejring af, eller et minde om Davids kamp med Absalom, som gjorde oprør. Salme 3 er da læst sådan en morgensang, salme 4 en aftensang, og det skal vi komme tilbage til. Lad os læse. Fra korlederen, eller for korlederen til strengespil, en salme af David. Der står ikke noget mere her om selve baggrunden for den, men så kommer den første bøn og tiltale til Gud. Salmen er bygget op, som mange andre salmer, ganske klart og logisk. Her er det en kort salme, som har 3 sektioner, og i midten er der et vidnesbyrd om Guds troskab og kærlighed. Rundt omkring har vi først og sidst direkte tiltale til Gud med bøn og beskrivelse af Gud, og så har vi opfordringer til fjenderne. Og de bliver spændende. Men lad os læse. Svar mig, når jeg råber, du min retfærdigheds Gud. Du som har befriet mig i trængsler, vær mig nådig og hør min bøn. Det er en del af et klagerepertoire, men også i dette tilfælde er klagen meget kort og lille, og salmen bliver hurtigt en tillidssalme. Han råber, svar mig. Der er altså et problem. Han henviser så til Gud som den, der har befriet ham i trængsler. Underforstået, gør det igen. Det er ofte sådan, at i bønner, når Gud tiltales, så er der i tiltalen knyttet en beskrivelse af ham. Det har vi for eksempel i Herrens bøn. Fader vor, du som er i himlene. Det er jo en beskrivelse brugt i tiltalen for at fortælle Gud, jeg ved godt noget om, hvem du er. Men så kommer der en henvendelse til mennesker. Og den henvendelse er sektion 2 i salmen, fra vers 3 til og med 6. Det skriftlige materiale vil gøre det mere klart. Det kan I tilgå ved at se på adventistkirken.dk, og det vil også blive lagt på min egen personlige hjemmeside, som forhåbentlig snart kommer op at stå. Tiltalen til fjenderne er interessant. I mennesker, hvor længe vil I krænke min ære? I elsker tomhed og søger løgn. Det er jo en beskrivelse. Sådan er de. Men så kommer der 7 bydeformer, 7 imperativer. Den første er på dansk, ikke helt oversat som bydeform, der står der, I skal vide. Det er også vid. Vid, at Herren har vist sin underfulde troskab mod mig. Ordet for troskab, her chesed, betyder mere end bare pagtsmæssig loyalitet. Det kan oversættes med noget, med kærlighed. Det viser Guds ubegrænsede kærlighed til den, som hører ham til. Så den kærlighed, den nåde og barmhjertighed har Gud vist ham, og det er nøgleverset i hele salmen. Det slutter med, Herren hører, når jeg råber til ham. Det er altså hans vidnesbyrd. Det er, hvad hans fjender skal vide. Og så fortsætter han opfordringen. Og jeg ved, at det næste vers ofte bruges på en helt anden måde, men det er faktisk stadigvæk talt til fjenderne. På dansk står der i dag, bliv blot vrede, men synd ikke. Tænk efter på jeres leje og vær stille. Bring de rette ofre og stol på Herren. Og hvis du tæller og regner, I skal vide med sig med det imperativ, så bliver der 7. De er talt til fjenden. Hvad er det, han siger? Og her vil jeg våge at foreslå en anden oversættelse af det vers, der bliver sagt, bliv blot vrede. Det er nemlig et udsagnsord, der er brugt, som ofte bruges om det at blive rystet, når Gud kommer. Når Gud er på vej, så rystes man. Man
kan blive skrækslagen. Og så er hans opfordring: synd ikke, lad være med at stå ham imod. Tænk efter. Vær stille. Det er jo et udtryk for ærbødighed. Bring de rette ofre. Altså ofre, som ikke bare er ceremonielle og rituelle, men som er ment at stole på Herren. Så salmisten har her midt i sin bøn til Gud en bøn til fjenderne. En bøn til dem om at vende om. Når de hører om Guds trofasthed og kærlighed, så skal de vende om. De skal lade være med at stride imod. De skal ende med at stole på Herren. I vers 7 går salmisten så tilbage til beskrivelsen af sin situation. Mange siger, og her er mange også brugt i salme 3, en af de træk, som gør, at man forbinder de to. Mange rejser imod mig, siges der i salme 3, vers 2. Mange siger om mig. Her, mange siger. Hvem er det, der giver os lykke? Lykke, eller det, der er godt, det gode liv, det er, ifølge salmisten, noget, der kommer fra Gud. Så reaktionen er: løft dit ansigtslys mod os, Herre. Et citat fra den aaronitiske velsignelse. Og så kommer det store afslutningsvidnesbyrd, som er et udtryk for salmistens tillid. Du har givet mig en større glæde i hjertet, end de har, selvom de har rigdom af korn og vin. Og hermed har jeg udvidet den mere koncise oversættelse, vi finder i oversættelsen fra 1992, der siger: du har givet mig større glæde i hjertet, end man har, når der er rigdom af korn og vin. For pointen er netop, at der er her en sammenligning. Hvis vi specifikt tænker på Davids situation under flugt fra Absalom, så betyder det, at Absalom har overtaget hans palads, hans harem, hans velsignelser, og David er på flugt. Men David har, hvad Absalom ikke har. Du og jeg har, hvad fjender af Gud ikke har. Det kan være, at de har en rigdom af materiel art. Men vi har glæde i hjertet, fordi Gud er hos os. Han er med os. I fred kan jeg derfor lægge mig og sove, for kun du, Herre, lader mig bo i tryghed. En af de første arier, jeg hørte med den store engelske alt, Kathleen Ferrier, var en arie af Maurice Green, en barok komponist. I will lay me down in peace. Jeg kan gå til hvile i fred, i tillid, af det, som den danske bibel kalder tryghed. Det er vidnesbyrdet for denne salme. Midt i trængsel, midt i nød, selvom dem, som er imod Gud eller imod mig, hvis jeg har sådanne fjender, har meget mere, så har jeg, hvad de ikke har, fordi jeg har Gud hos mig. Jeg har fred med ham. Tak fordi I lyttede med til endnu en gennemgang af en af de bibelske salmer, denne gang salme 4. Husk at se det skriftlige materiale, som kommer på adventistkirken.dk, for at få bekræftet noget af det, vi nu taler sammen om.